stå op klokken 6 og spille til klokken 20. Det er bare spil! Okay. Ikke give op! Ikke kig på leaderboardet! Spil! Jeg tror, vi tager vores samarbejde med og vores gode humør. Jeg tænker, det er det, vi er vant på. Altså, vi har samarbejdet virkelig meget. Vi har spillet derhjemme rigtig meget. Ringet FaceTime til hinanden, mens vi har spillet. Ja. Altså, vi har bare knoklet på i matematiktimerne. Ja, klart. Vi tog afsted kl. 7 for med skole i 20 år, så vi kunne spille i de 40 minutter, vi havde tilbage. Inden på den der gruppe-chat, vi blev ved med at skrive sådan, spil nu lidt mere, kom nu. Sådan, at vi var meget sådan fast besluttet på, at vi skulle blive ved. Vi tænkte bare, nu gør vi vores bedste. Det er okay, hvis vi ikke vinder, men vi var så spændte. Vi brugte strategien i at råbe meget og sige, at vi er meget foran dem, og vi kan godt, og ja, og vi skal bare ikke bagud. Det var rigtig sjovt. Vi havde rimelig godt ro derinde, og så da vi var ved at vinde, så var vi sådan, kom nu lidt, drenge, vi vinder det her. Så ja, og det var rigtig godt, vi havde et rigtig godt samarbejde. Vi spillede bare alle sammen, og det var rigtig sjovt. Nok bare sådan skrevet sammen, sådan, vi kunne godt lige spille en halv time for at få nogle point, så vi kunne komme foran og vinde. Også bare det der med, at vi har været igennem det her sammen, og nu er det ligesom en oplevelse, vi har som klasse. Så det er også noget, man kan se tilbage til om mange år. Sådan. Vi er faktisk danmarksmester i matematik. Altså, ja. Ja, så stod vi alle sammen og hoppede og skreg og alt muligt, fordi at vi var så sådan glade og sådan noget. Tak for sponsorerne for alle præmierne.